Hi, My name is... Olke. Ja. Genial start alligevel. Nå, vi var i gang med det her sindssyge biprojekt her, ja. Og vi har minet lidt, eller jeg har minet lidt, imens at vi ikke har optaget. Fordi så, altså vi gider ikke, at vi skal til at vise jer, hvordan miner, det er kraftedeme med træls at se på folk, der sidder og miner i 4 timer, eller hvad fanden jeg brugt på det. Det gider vi Ja, ikke. det er ikke så sjovt. Det er en bitte smule træls, så derfor så har jeg ikke gjort det. Nu skal jeg lige så lave den første bygning, vi har produceret i vores lille by her færdig. Det er dejligt. Ja, det er sgu på daily. Og så har jeg været nede og mine en masse sten, som I kan se her. Jeg har forresten lavet orden i vores kiste, Olga. Det er jeg glad for. Jo, det er jeg sgu også. Sikkert aktiv, du har været. Ja, men det er noget altså. Nyt. Jeg kan godt lide den lesbe her, den er hyggelig, så derfor så tænker jeg så... Går jeg sgu bare mok. Det er dejligt. Det er sgu dejligt. Det er sgu så dejligt, Olga. Det er... Trollololol. Trollololololol. Ja. Og jeg vil gå videre med mit tv-halløj. TV-station. Hvor vi skal starte med at optage fra, når den er bygget færdig engang. Det gjorde vi faktisk også i dag. Ja, vi startede faktisk lige oven i den næsten, men vi skal jo starte ind i selve filmstudiet, jo. Det er det, vi skal... Det er det, handler. Ja. Hov, vi glemte også i går, der glemte vi jo ned af, hvordan vi lavede pistons. Åh, ja, for helvede. For helvede. Det er sgu da rigtigt. Det skal jeg nok finde ud af. Men har du så noget, det der hvide træ, som jeg ikke kan huske, hvad hedder nu? Kig ned i kisterummet, jeg har lagt en masse ned. Okay. Birketræ, tænker jeg på. Ja, jeg skulle til at sige egetræ. Ej, egetræ, det er sgu ikke mit. Nå. Det er birk. Oh, birk. Birk. Åh, oh, det var sgu ikke forkert det der. Det var sgu ikke noget hul der. Sådan. Whoop, så skal det være herfra. Det var ikke meget. Ah, prøv at lave det om til planker, så er det sgu da en del. Jeg tror ikke det er nok, men det er lige meget. Jeg går ud og spiller. Vi skal, det var det vi skal. I dag skal vi have lavet blandt andet en farm, synes jeg. Ja. Og så en, hvad det hedder? Krøllebølle, nej. Jeg er så fucking random i dag, det er helt vildt. Jeg ved det ikke. Vi skal have lavet en farm, og en træfarm og en normal farm. Altså, ved og sådan noget shit, ikke? Ja. Hvad er noget med, at du havde fået nogle melon seeds? Jo. Men så tænkte jeg på, om vi skulle lave den der farm, hvedefarm sammen med bageren. Som hans haveagtige ting. Der skal være en stor farm, der skal være en kæmpe stor mark. Ja. Rigtig godt, Olga. Og i dag, der fik jeg rigtig mange positive kommentarer på vores Let's Play, og det er bare dejligt. Det er super dejlig følelse, og vi elsker at lave den, så der kommer rigtig meget af det her. I slipper jer sat ned med, ikke? Nej. Nu vil jeg lige jævne det her område ud, fordi jeg synes, det er grimt ud, det går sådan op. Du ser grimt ud. Hvad har du gjort? Nu bliver jeg bare disset. Total random, lige face, take it. Grimme svin. Take it. Ja. Hvor der røg. Jeg skal bruge en seriøs skål. Har en jernskål her, det er fint. Det kunne selv være. Jernskål. Mm. Yeah. Jeg sad også op til klokken 3 i går, men jeg havde også spillet Garry's Mod og sådan noget. Det var kraftigt sjovt. Ja, og så var der dem, som ville have snidet sig op om natten og spillet computer, men nej, selvfølgelig. Så skulle min storebror tage internettet. Nakkede han bare helt lortet, man. Total fucked. Jeg skulle smadre det hele. Sidder bare det, jeg venter på, Olga logger på, og der kommer bare ikke nogen Olga på. Du sad vel ikke til klokken lidt i 3 og ventede på mig? Nej, jeg gjorde da ikke, jeg sad bare og spillede med Pollux, det her. Ja, jeg skulle også lige til at sige. Så er stenet. Ej, jeg havde det pisse i grinerne i går.
På et tidspunkt så var, jeg kan ikke sige, om det var, der var så klam, men også så klam, så jeg sprøjtede franskbrød over hele min skærm. Jeg har så spist franskbrød, og så gør jeg sådan en klam joke, og så sprøjtede det bare ud af munden på mig, jeg vidste slet ikke. De sprøjtede det der ud af munden på mig. Ud af munden. Hvad var klam? Og det kan du varme det. Du? Ja. Den eneste... Nej, vi er ikke homo i dag, vi er ikke. Nå, okay. Jævne det shit, hedder. Like a boss. Ej. Jeg tror, jeg har lavet en fejl. Nå, jeg lavede det skævt. Ja. Det... Jeg ved ikke. Det er bare kæmpe fail. Sådan der. Nu er den lidt blevet. Ej. Ej. Hvad med vores andet hus? Det var da også skævt. Jamen, der gik det flygtede det jo også fra, jo. Det skønne bliver faktisk flyt. Flygte! Jamen, jeg havde bare ikke, du ved, jeg havde ikke en god feeling derovre. Jeg ved ikke. Det var sådan et mærkeligt sted, vi har slået ned. Uhyggeligt af helvedes det også. Det gad jeg sgu ikke bo mere. Nå, der røg den næste skovl. Så huset, det var også bare herregrømt. Ja, det var altså ikke for genert, Holger, men altså... Det var bare stort. For stort. Ja, jeg var træt, den her lavede. Ja, det er du ikke i dag, vel? Jeg er faktisk helt enormt træt. Hold. Fordi jeg har slæbt brænde hele dagen, fordi jeg er så mega awesome. Det er for du er awesome, det er fordi du har slæbt brænde. Ja. Ja, men jeg var så awesome, så jeg slæbte 4 tons brænde i dag. Det gjorde jeg cirka. Kløvede det og slæbte ind i vores brændeskur og alt muligt. Det er helt kæft, men der har været gang i den, hva'? Ja, ja. Sammen med min bedstefar. Det er bedsen? Det er bedse. Og bedsemor. Ja, min bedsemor er lige har fødselsdag i dag. Jeg er kraftedeme griner, mand. Op ud og drikke nogle bajer, mand. Og så bare en whisky og nogle shots. Og så bare det sygeste teknomusik hele natten, imens vi danser pole dance og... eller... jeg tror lige, vi venter væk fra mit privatliv af. Det tror jeg nok også lige, vi gør. Jeg er faktisk tørstig. Jeg skal faktisk skide lidt, men altså, det kan vi vente lidt. Det er en ærlig sag at tømme ryggen, Olga, det skal du vide. Hvor er helt vildt. Hvor er du? Du er så klam. Jeg trænger til at lave små lortebåde ned i lokummet. Ej, okay, nu går der børnehave i den. Det er undskyld alle sammen. Det kunne også være lige om snart, vi skulle holde en pause, så jeg kunne komme ud og... Skide. Ej. Jeg kan komme ud og få noget drik. Og jeg er så tørstig. Episk. Jeg havde ikke noget mere grus, jeg havde lige lidt mere gravel. Måske også det fylder lidt jord hernede i, det har jeg ikke brug for. Du er episk. Tak. As a matter of fact, der er jeg. Hvor skal vi sove inden af det her crime ride lort, det bryder ud? Nej, jeg kan godt lide at arbejde om natten. Jamen, så sover jeg bare. Ja, det gør du bare. Du kan ikke sove alene. For helvede! Det er kun mig, der kan det, fordi jeg er så sådan... Ja! Mega sej. Gå ind og sove i din seng. Nej. For helvede! Jeg kan ikke engang komme ud af sengen. Nej, jeg kan ikke leave! Jo, der kom jeg. Hvad sker der? Lyn! Lyn? Jeg tror lige, det lynede. Jamen, men Mike gjorde det. Lol. Eller det blev i hvert fald lige hurtigt sådan... Det blinkede, og så... Det var der, hvor jeg prøvede at komme ud af sengen. Det gik fuldstændig voldsomt for så. Flash i hele spillet bare, og så var jeg stået op. Vil du gerne sove, var? Er du en lille tøs? Nej, jeg gider ikke sove. Jeg bygger bare hovedgaden. Jeg sover bare. Ja, du kan også bare sove. Jeg behøver ikke sove også. Sådan der, sådan en dag. Det er da bare smart, bare. Jeg synes, det er en lille smule snyd. Hvad for noget? Er det kun dig, der behøver at sove? Ja. Jamen, altså, det er mig, der skal spille mit liv på at rende frem og tilbage for din skyld. Bare fordi du er bange for arbejde om natten. Det er selv værd. Vi har faktisk stadig en diamant liggende her. Jeg gider, om jeg skulle lave det om en skovl. Jeg har en skovl, der næsten er brugt, hvis jeg kunne få den. Jamen, jeg har lige lavet en diamantskovl. Oh. Ej, det der, det var random. Jeg satte en træblok, og så blev det til en dirt-blok.
Nej! Nej, seriøst, hvad sker der? Det spiller træ. Hvad sker der? Lol! Jeg kan se det igennem ind for smeden af. Det er mega fucking. Er du fuld eller hvad, Olga? Nej, jeg sidder... Hallo, jeg sagde, du ikke skulle pimpe, inden vi skulle til at optage. Prøv at se! Ej, hvor er det underligt. Ej, hvor er det underligt. Stonebricks. Og jeg har en hel masse stone bricks her. Har du en hel vild masse stone bricks? Yes. Yes, I have. Yes, you have. Så. Lolololol. Så kan jeg bygge den her ned færdig i vores kisterum. Yay! Yeah. Ved du hvad du også kan? Nej. Til mig, hvor der er noget birketræ. Hvis du går bag din tv-station, væk fra byen, så er der noget der. Okay. Det er i hvert fald der, jeg gik rundt og fældede træer for ikke så lang tid. Okay. The old times! Jeg kan kun se normalt træ. Har du taget alle træ, jeg har lagt dernede der? Ja, ja. Det har du. Okay. Nå, jeg har fundet noget. Hvad med nogle saplings? Skal vi ikke bare plante noget? Jamen det er det til, vi skal lave en, vi skal lave en farm, træfarm, men den skal ikke bare være normal, den skal være avanceret. Du ved, hvor at træerne ikke kan vokse højere end de normale formede træer, for jeg gider ikke, vi skal op og klatre i det lort for at fælde det. Nej, men det kan jeg godt finde noget at lave. Så. Ja, der hvor der er de der træ, eller de der ting indover, som gør, at træerne lige nok kan vokse derop til. Ja. Oh my god, der er meget jord her. Samme altså lige. Okay, der kommer ny jungle herover. Jeg tror ikke, det er den, vi boede i før. Nej. Den er mindre. Nå, nice. Og grimmere. Fuck den så! Så skal du ikke gå hen til, mand. Den er grim fucker. Den er bare grim i den ansigt. Den er fucking grim, du! Fucking grim! Pilgrim! Den er pilgrim. Pilgrim! Det er faktisk nogle flotte smykker, de laver, så det tror jeg ikke. Okay, jeg går ned og laver en mark hernede. Lav en bager til, ellers så bliver jeg aggressiv. Bager? Jeg skal have en bager til den mark. Jamen, jeg skal lige lave marken først. Til vi begynder at få noget korn. Ja. Og så kan du, for at få de der... seeds ting. Jeg tænker på at tage en spand vand, jeg kunne rende rundt med og sådan og hælde ud over det hele, så forsvinder så kommer der seeds ud af det. Gør det? Nå ja, det er rigtigt. Så slipper man, du ved, så slipper man for ligesom at skulle Okay, jeg er faret vild. I'm ikke tippy, men jeg har fundet birket, så nej. Faret vild? Ikke alligevel, jeg har fundet birketræ. Nå, hvis du er faret vild, men du har ikke noget mod at være faret vild, hvis du fandt det, du ledte efter, eller hvad? Det er totalt random, Olga. You know what? Nej. I'm random too. Yeah. Ej, nu dør jeg snart af sult. Trauma. I am very, very hungry. Oh my god, Olga, hvad sker der for dig der? Jeg sagde, at du ikke skulle ryge. Undskyld. Jamen altså, for helvede. Men det er jo ikke sådan, når man i en fase, hvor man bare er afhængig af det. Et lyserødt får, hvad sker der for det? De kommer. De hænder rundt omkring, og de kommer lyserødt får. Okay, det jeg lige skulle bruge fældningsmiddel, det her, det skal ikke dernede, det skal derovre. Og melon seeds, det skal gemmes der, og så har vi tre kilo. Hej får, jeg synes du skal hedde Knud. Nu af, det kalder dig på Knud. Jeg snakker bare til et for, okay? Fuck, hvor er jeg random. Jeg smider bare alt muligt lort ned. Jeg står bare og smider lort rundt. Kiste, der skal slet ikke være der. 64 string, det var da alligevel meget.
Så er jeg mulig lortet af stone tools. Skal jeg lave en spand med vand? Okay, jeg er ikke færdig alligevel, tror jeg. Er du ikke? Måske. Spag. Måske kan jeg se cobblestone-muren lige om lidt. Eller den... Nej, det bliver ikke. Jeg skal nok finde det. Okay, du giver dig bare god tid, ikke også, Olga? Nej, for jeg dør lige om lidt af sult. Skal du ikke dø, mand? Med alle de ting, du har på dig, er du sindssyg, mand. Mit inventory er fuldt. Are you crazy? Det ved jeg godt, det er derfor, der er svævet så meget jord derovre, var det ikke? Der, hvor du havde bygget. Jo. Jeg hjælper dig. Sådan der. Jeg fandt mit hus. Instant! Hvor fanden? Hvad skete der? Det er ligesom, at man bare gik, og så forsvandt alt, og så kom huset bare frem lige foran mig. Ja! Yeah. Det er fucking awesome! Okay. Lol. Nå, jeg går ned og bygger markerne. Jeg tænkte, vi kan bygge marken hernede. Tænkte jeg også. Hvorhenne? Hernede, hvor jeg er nu. Du kan sikkert ikke se mig, fordi du ikke har farm render distance på hernede. Det kan jeg få nu. Lige foran dig. Hop ja, jeg kan se dig. Jeg kan se dig. Nu går jeg ned og æder noget. Har vi ikke noget mad, var? Nej, det er derfor, jeg er i gang med at lave en farm. Hvad sker der for, at vi ikke har noget mad, var? Okay, jeg har 21 zombie-kød på mig. Jamen, skal jeg lige gå ud og nakke noget? Jamen, jeg så også køer dernede. Jamen, jeg så også bare en helvedes masse grisdinger, jeg var ude og lede efter træ. Okay. Jeg går ned og nakker noget. Ja, jeg er lige i gang med at samle nogle seeds, så laver jeg det her om til... Ko i sigte! Go inside! Mange køer i sigte! Det er de der køer, jeg snakker. Er det ikke gået i retning mod det der træ, jeg fældede før? Jo. Og det dernede der. Ah, men jeg har jo ikke plads til noget. Ej, jeg kunne så ikke gå ind og tømme ryggen inde i kisterummet. Nej, fy for satan. Altså, jeg formoder, at man har alle sine ting i en rygsæk, så vil jeg gerne se, hvor man gemmer alle de ting, man har i sin inventory hen. Ja, det kan jeg godt lide. Hvorfor er de ikke noget kød, var? Så nu begynder jeg at miste liv. Og så faldt jeg ned i en grotte, og nu har jeg et liv tilbage, og der er skelet, der skyder på mig. Farvel. Goodbye. Åh, tak. Jeg svæver, det der. Selvom der står healed Olga på min skærm, så var det ikke mig. Creeper! Man mister ikke så meget liv, som man engang gjorde Creepers. Det er fordi, du har rustning på dit shot. Nå, har jeg det? Du har fuld rustning på. Det vidste jeg ikke. Det vidste jeg faktisk heller ikke, før jeg lige kom til at kigge på dig og tænke, nej, jeg skulle også rustning på. Mange. Hvis I kender den sang, så er I bare seje. Selvom det er en lorte sang. Altså, jeg vil bare sige, min stedsans ude på sådan nogle marker ting her. Ja. Det går slet ikke. Er den ikke god? Nej, men jeg har lige skaffet mad, så. Okay, men jeg er gået i gang med at anlægge en farm hernede. Jeg glemte selvfølgelig lige at lave en ho. Eller to. En ho eller to. Haha. En ho eller to, det rimer. Gør det? Det var sandt. Ej, nej. Det er en dum gris. Jeg skal have en jernho. Alle andre hos vil jeg kolde. Yeah, nu har jeg fået en like mere på min Facebook. Sådan der. Hvad er du så oppe på nu? Jeg glemte også at smide det ned i beskrivelsen. Jeg er oppe på 107, tror jeg. Hold da en kæft, jeg er oppe på 9. Sådan. Jeg kommer snart op over hele vejen. Det går hurtigt. Det er, når jeg er oppe på 9 på en halv... Ah, okay, på 3 dage.
Jeg ved sgu ikke, jeg er også ligeglad. Det er Facebook, YouTube, det drejer sig om, ikke Facebook. Ja. Anima never... Ej, ikke den der sang igen. Hvor nu er jeg, der skal sige kage, hver gang du begynder at synge? Ja, det er rigtigt, fordi det er kraftigt mere til at begynde at synge. Må du lige... Olga, jeg har lige, jeg har lige noget til det her. Sov! Nej, nu gør den det igen. Olga, du skal sove. Jeg har lagt en seng ved dig. Jeg laver lige mit gulv færdigt. Bare fordi du er en lille tøs, der ikke tør arbejde om natten. LOL, jeg er Rambo. Så er du ved bare. Hvis jeg bliver slået ihjel, så er din skyld. Ja, ja. Mm. Kender godt typen. Ja, ja. Hvad fanden skulle gøre det her?